Jeg står her med anføreren for Rosendalsskolen, Maja Bøgh, efter de har tabt 3-0 til Stjernevejens skole fra Hedensted. Maja, hvordan er følelsen i kroppen efter det her nederlag? Jeg er selvfølgelig sådan rigtig skuffet, men alligevel så var jeg også klar over, at vi kom op imod en modstander, som var bedre end os. Så vi taber ind til nogen, der er bedre end os, men vi er stadig rigtig skuffet over det. Jeg hører en meget realistisk anfører, der siger, at nederlaget er ikke noget at sige til. Nej, de var bedre end os. Hvad var det så, der gjorde, de var bedre end jer i dag? De havde nogle rigtig hurtige spillere, og så var vi også rigtig bagud i fysisk form. Okay. I kom ret hurtigt bagud 2-0. Ja. Hvordan synes du, jeres attitude var sådan i det første kvarter af kampen? Vi var rigtig nervøse, så man kunne tydeligt se nervøsiteten over os. Så vi kom rigtig med ind i kampen de første kvarter. Nej. Blev så bedre senere? Vi fik en rigtig god slutning i første halvleg, hvor vi fik sat det rigtige pres. Men i anden halvleg der blev det rodet igen. Ja, okay. Og så med slutningen af kampen? Der var det stadig rodet, men vi fik sat et pres på dem igen. Ja, okay. Nu er I jo mange unge spillere på holdet fra 6., 7. og 8. klasse. Nu er der snart Ekstrabladet tid igen om 4-5 måneder. Ja. Hvordan er stemningen så? Er I klar til at vende tilbage og give en ny skalle? Vi er rigtig klar på det, og vi er også klar på, at vi skal nå længere næste år. Okay. Hvordan er stemningen i omklædningsrummet nu? Pigerne de er skuffede, men de er også klar over, at vi tabte til en bedre modstander. Så ja. Vi er egentlig okay med det. Okay. Som et synligt symbol på, at I er nået så langt, der får du her med kampbolden. Ja. Tak. Fra Ekstrabladet, som I kan have som evig arve og eje. Og tænk tilbage på en rigtig flot turnering fra jeres side. Ja, tak. Tak.